bruttoløn og nettoløn? Hvad er det lige, der er forskellen på de to? Fuck. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvorfor. Arbejdsmarkedsbidrag, er det noget, du ved, hvad er? Er det sådan noget, vi burde vide? Jeg føler, det er noget, vi burde vide, alt det her. Okay, hvis jeg skal være helt ærlig, så fatter jeg heller ikke en skid af det her. Og det er på trods af, at begge mine forældre arbejder med tal. Men nu er jeg sat mig for at gøre dig, ja, og mig, lidt klogere på det her med økonomi. Nu skal vi til noget, som de fleste af os har kigget på mange gange, nemlig lønsedlen. Jeg startede min karriere helt tilbage i 2012 i Fakta i Tommerup, hvor jeg fik, hold nu fast, 57 kroner i timen. Og i 8 år har jeg altså fået lønsedler, men jeg har aldrig rigtig tænkt over, hvad er det egentlig mine penge, de går til? Og har jeg egentlig fået for lidt i løn? Nogen, der heller ikke tænker så meget over det, eller overhovedet tjekker deres lønsedler, det er Alma og Alberte fra 1. M på Svendborg Gymnasium. Ja, det er ikke engang altid, jeg kan finde ud af sådan rigtigt, hvor meget jeg har tjent den måned. Hvis jeg vidste, hvordan jeg sådan aflæste min lønseddel, så kunne jeg også se, hvis der var noget, der ikke passede. Ja, sådan så man er sikker på, at man ikke bliver snydt. Men har du egentlig styr på, om du får for lidt i løn, eller hvad din løn den egentlig går til? Det skal vi quizze i nu, sammen med Alma og Alberte. Alma, vi har din lønseddel med her. Yes. Normaltimer. Ved I, hvad det er? Ved I ikke, hvad det er? Jeg kunne forestille mig, at det er, hvor meget jeg har arbejdet, ikke? Det er nemlig rigtigt, Alma. Og det her, det kan stå lidt forskelligt på lønsedlerne. Der kan stå timeløn, arbejdstimer eller normaltimer. Og så står der typisk enheder, som svarer til de antal timer, du har haft. Og så står der sats, som er selve timelønnen. Og det er så ganget op til din løn ude i højre side. Under antal normale arbejdstimer, der vil stå din tillæg, hvis du for eksempel får ekstra penge for at arbejde om aftenen. AM-bidrag. Beregningsgrundlag. Nu prøver jeg lige at kigge på det, men jeg synes ikke, det giver mening. Ja, lad os lige tage det ord AM-bidrag. Det står for arbejdsmarkedsbidrag, og du kan se på det som en lille skattebetaling på 8%, som alle skal betale, uanset hvor meget man arbejder eller om man har frikort. Og det går altså til arbejdsmarkedet, som er dagpenge, efteruddannelse og den slags. Det er vel meget, altså det er vel meget logisk, at man gør det på den måde. Men det der er ærgerligt. Det skal jo komme et sted fra, de penge. Ja. Det er bare ærgerligt, det skal være mine. Benyttet skattefradrag. Ved I, hvad det er? Ja, nej. Det er godt nok meget, vi ikke ved. Ja. Benyttet skattefradrag, det er dit frikort, altså en slags rabat i skat, hvor at du må tjene et vist beløb, før du skal betale skat af det. Er man under 18, må man tjene ca. 36.000 før skat. Er man over 18, så må man tjene ca. 46.000, uden at skulle betale skat af dem. A-skat. Hvorfor startede du med at vise den anden? Ikke med min. Grunden til Alma, hun ikke betaler A-skat, er fordi hun bruger sit frikort. Hvis hun tjener flere penge, end der er på sit frikort, så skal hun til at betale A-skat. Og det er altså den store skattebetaling, som er på ca. 40%. Og den går til sådan noget som SU og politi og biblioteker og alle de ting, der er i velfærdssamfundet. Til disk på konto. Det må bare være det, der er på konto. Ja, det der kommer til at gå ind på min konto. Yes. Det du får. Det er payday. Yes. Payday, nemlig. Vi går videre til noget, som måske er lidt sjovere. Feriepenge. Er det noget, I ved noget om eller sådan generelt? Ikke rigtigt. Nej, ikke. Jeg ved bare, at jeg får feriepenge til håret, så er det lidt luksus. Ja. Ja. Alle, der har et arbejde, har krav på at få feriepenge. Det vil altså sige, at din arbejdsgiver skal betale 12,5% af din samlede løn, som bliver lagt ind på en opsparing, der hedder feriekonto, og dem kan du så gå ind og søge om at få udbetalt på borger.dk. Vil du godt lige kaste os ud i den sidste? Det, der altid står nederst. Ja, det er der, jeg bliver rigtig forvirret. Nederst på mange lønsedler, der er der en kolonne, der hedder tal for hele året eller saldi. Og der er en masse punkter, som kan være rigtig forvirrende, og det er altså ikke vigtigt, at du ved, hvad alle de her tal de betyder. Noget, der kan være godt for dig at kigge på, det kan være feriepenge, hvor der står, hvad du har samlet sammen i feriepenge for hele året. Nu håber jeg, at du har fået et bedre overblik over, hvad der står på din lønseddel, og hvad din løn egentlig går til.